kiss for you. Hallo alle sammen, og velkommen til den her video i dag. Hallo Mikkel? Ja? Jeg er mega spændt. Du sagde, du ville tage mig ud til sådan et stort skib. Jamen det skal vi også, fordi at... Altså først og fremmest, velkommen til. vi skal i dag kigge på... Jeg ved ikke, om du allerede kan ane det derude, Emil, men der er allerede det der... Men er det den der store skygge, jeg kan ane? Ja, du har ret, Emil. Og faktisk... What? Emil, stop, brems her. Faktisk, Emil, så skal vi kigge på to forskellige både i dag, okay? Ja, lige præcis. Og så kan I derude simpelthen skrive nede i kommentarfeltet, hvilken båd I synes, der er fedest. Og vi har faktisk lavet lidt af det her før, hvor at det hed $1 hus versus $10,000 hus. Ikke også, Emil? Og jeg kommer nemlig også til at vise en båd. Ja, lige præcis. Den, som vi når lige... Altså, det her, det er faktisk min båd, Emil, som jeg skal vise. Ja. Yeah. Ja, lige præcis. Men du har også en båd om bart, eller hvad? Ja, lige præcis. Og den er altså bedre end den her. Okay, nice. Men det er jo jer derude, der skal bedømme det. Ja, altså... Men du skal vise den her båd først. Ja, det skal. Vi skal faktisk bag i her. Kom, vi skal da den her vej. Og når mens vi lige hurtigt er på vej, så kan vi da godt lige hurtigt nævne, at det stadig godt kan nås, hvis man skynder sig at bestille, nogle ting på triagaming.dk, at man så får en gratis fidget spinner med vores autograf på. Det kan stadig nås, men det er virkelig få, der er tilbage. Ikke også, Emil? Ja, lige præcis. Så hop ind på triagaming.dk lige nu, og ja, og så kan I jo købe en triatrøje eller et eller andet derinde, hvis I vil. Men man får i hvert fald en gratis fidget spinner med, hvor vi har skrevet autograf på den. Så det er sådan en lille speciel ting, som vi ikke har gjort før, men det er meget nice, synes vi. Så ja, okay. Så... det skal du ikke lige kigge på, Emil. Det er mig, der har bygget båden også. Jamen, jeg synes nok også lige, jeg blev lidt tavs der. Sådan der. Nej. Det behøver du ikke, Emil. Mikkel? Ja? Værsgo. Tak. Hvorfor giver du mig døde på? Nej, det var... Nå, ej, hvor fint. Tak. De er da rigtig fine. Dem kan jeg jo putte ind i nogle krukker inde på båden. Hvis det er. Okay, ja. Yes, okay, så vi starter her. Vi skal også lige have nævnt dagens subscriber. Ja, det skal vi. Ja, ved du hvad, det kan vi da gøre, men så vi lige hurtigt hopper i poolen. Okay, jeg skal ikke der, Emil. Sidste gang jeg var i en pool, der var jeg ved at drukne, kan jeg love dig for. Åh, det kan jeg godt huske, Emil, fordi det var sammen med mig, og det var mig, der hævde dig op af vandet. Ja, efter det. Har du stadig ondt i hovedet efter det, fordi jeg hævde dig i håret? Sådan? Ja, det var ikke. Ja. Nej, Emil, pas på, du er meget tæt på kanten der. Ind igen. Emil, der. Se! Emil, vent! Op igen! Så! Nej. Så! Ud der! Op! Der. Nej! Emil! Så der! Og så op! Og så! Super, Emil! Altså, hvorfor? Tak, Emil! Jeg skal redde dig hele tiden! Nå, okay, hvem er jer, der er så klar? Hvem er... Okay, Emil, nu. Så! Rolig! Hvem vil vi gerne nævne i dag, Emil? I dag der vil vi gerne nævne Marie Nielsen, som skriver halløjse, elsker jeg. Ja, lige præcis. Så tak for kommentaren, Marie. Og også tak, fordi du subscriber til vores kanal og er en del af den lækre Trier-familie. Og husk på, dig der sidder med, dig er den søde fyr eller pige, der sidder og sidder med. Eller kat, eller hund, eller ged. Eller søhest, eller bænkebider. Lige præcis. Jeg der ser med. I kan jo faktisk også godt blive nævnt i en video af mig og Emil. Det eneste, I bare lige skal gøre, det er at trykke subscribe på den der røde abonner-knap. Og så skal I skrive en kommentar. Det er det eneste, I skal gøre. Så bliver jeg jo også med i Trier-familien. Det er ret nice. Emil, to the right. And all the left. Emil, der må du ikke pille ved den der. Hvad gør den? Okay, bare stop. Se, okay, nu viser jeg lige rundt, Emil. Vi har den her fantastiske pool, der er hele 4 blocks dyb. Og det er meget, meget, meget sjældent at finde på en båd en så dyb pool. Altså, den er virkelig... Du, Emil, du står meget tæt på kanten. Så hvis jeg gør sådan her... Ja, så ryger den helt ned på bunden der. Wax. Ja, lige præcis. Og vi er jo sådan set kun 2 blocks højt. To blocks høje, så det vil sige, Emil, at poolen er dobbelt så dyb, som du er høj. Det er meget vildt, ikke? Men lad os gå videre her. Herude, der har vi en... altså, du kan godt betegne det her som en slags terrasse. Der er også noget parasol derovre, hvor du kan ligge og tage sol. Men ja, her der kan man så sidde og spise, hvis man gerne vil nyde det gode vejr. Men ja, lad os gå videre ind. Emil, kom. Det er den her vej først.
man kan sige, den dør der ovenfor samme sted. Wow! Sådan der. Ja, lige præcis. Det er køkkenet. Det er altså her, hvor at man kan ja, lave mad og så videre. Og vi går derned lige om lidt. Men så er der sådan en fin søjle der. Herinde, der er der et soveværelse. Det kalder jeg for master bedroom. Fordi... Ja, det er mit soveværelse, eller hvad? Emil. Ej, tak, Mikkel. Det... Prøv at se, hvad der er dernede. Ja. Det er cookie room. Ja. Det er småkagerummet. Prøv at se, jeg har et helt lager fyldt med småkager. Det er et helt lager fyldt med småkager. Prøv at kigge i den her. Du kan bare tage for dig, Emil. Der er rigeligt. Det er nogen, som min, min besætning, de har bagt. Så, tak, Mikkel. Hvad? Jeg sagde bare tak. Ja, okay. Se, jeg har faktisk et fjernsyn op over min seng her. Det er så godt nok slukket lige nu, kan du se. Ej, du skal ikke smide alle småkagen i. Jeg kan ikke have alle dem der. Prøv at komme herover, Emil, og stille dig, så kan du se fjernsynet, det er slukket. Men ja, okay. Lad os gå tilbage her, Emil. Vi starter med lige hurtigt at gå. Skal vi starte med at gå op ovenpå? Ved du hvad, det gør vi. Der er et kæmpe, kæmpe mødelokale her. Ej, solnedgangen. Ja, så kan man sidde her, og så kan man bare nyde solnedgangen. Det var lige det andet, vi var før i øvrigt. Men yes, så skal vi videre. Vi skal. Der er faktisk endnu en etage. Bør vi egentlig ikke? Ved du hvad, Emil? Vi hopper lige herned. Det, båden er så stor, så det er lidt svært at vide, hvor man skal starte. Emil, kom. Du skal ikke deroppe allerede. Kom. Herned. Så der. Vi starter med at gå herned. Sådan der. Kom nu. Perfekt. Herinde, der er der så, ja, et, hvad hedder det? Sådan en dobbeltmandsværelse. Emil, kom. Her. Dommens værelse, der er et skrivebord, og så er der en kiste, hvor man kan putte nogle smok her, og sådan, det er meget lækkert. Ja, lige præcis. Og det samme der herinde, det er også bare sådan... Det her, det er mit værelse. Alt dit værelse? Okay, fair nok. Herovre, der er der sådan en gang, der er også, eller man kan sige, det er sådan en lager, faktisk. Der kan man bare smide alt muligt ind. Det, man kan faktisk godt sige, det er sådan lidt klædeskab-agtigt, sådan garderobe med. Det ved jeg ikke. I hvert fald, det var bare det, der var dannet. Og så kan vi gå om på. Er du klar på det? Ja. Yeah. Hvad laver du? Og jeg skal lige se. Okay, der var ikke mere der, som jeg lige ville vise. Ja, altså. Okay, Emil. Altså, vi kommer bare ud her foran. Hey, Emil. Du ved godt, hvad jeg vil lave nu. Ja, altså. Stil dig herovre, Emil. Stil dig herovre. Okay. Every night in my dreams, I see you. Nej! Hallo, Emil! Nej! Det skete ikke i filmen, Emil. Nå, gjorde det ikke? Nej. Og, værsgo, Emil. Nej! Emil, få mig op af vandet, der er højere alt muligt, jo. Hvad? Nå, det der. Det er ikke meningen, det der. Oh my god, Emil. Hvad er det, konge? Emil, der er monstre på båden! Hvad så, Emil? Nej, slap af! Sådan der, okay, bare rolig. Det er bare derude, så det skal du ikke tage dig af. Vi skal ovenpå, vi har været her. Vi skal videre ovenpå. Kommer du? Sådan der, så kommer vi til noget værelseværk her. Her, der er det her, hvor kaptajnen han sidder. Og sømanden retter sig. Jeg har altid drømt om. Har du altid drømt om det? Du kan se, så sidder han her, og så kan han kigge ud over båden og sådan. Så sidder han her og styrer. Emil, huggede du lige? Du skal da ikke gå kold i båden. Ja, det er ikke helt godt. Kom, vi skal videre. herinde, der er der bare sådan, ja, hvis man er sådan mange personer, som kan dele et værelse, så er der også plads til det. Vi kan jo faktisk lige hurtigt fylde nogle smok her i, til de nye gæster, der kommer snart. Det plejer man altid at gøre. Det er derfor, der er så mange smok her ombords. Fordi at alle gæster, de skal have smok her. Det er simpelthen, man spiser smok her på den her båd. Emil? Oh. Emil, hvad har du lavet? Det ved jeg ikke, Emil. Nej. Jeg tror, det er færdigt. Åh, godt. Okay, vi skal videre ned her. Kommer du, Emil? Ja, jeg er på vej. Super. Altså, der er egentlig ikke så meget mere at vise, Emil. Altså, jeg har en faktisk et spørgsmål. Ja? Hvad mener du selv, det her, den her båd koster? Den koster jo egentlig... Altså, normalt, ikke også? Normalprisen for den her, det er jo sådan set 1 million dollars. Ja?
Men den der, kig den der vej. Ja. Ja, men hvor meget mener du, den er værd nu så? Det ved jeg ikke. $1 million, jo. Stadigvæk nu? Ja, er det ikke det? Hvad? Emil! Nej! Hvad sker der? Nej! Emil! Min båd! Ej, Mikkel, jeg vil gerne hjælpe dig med at slukke det. Ja, det skal du da, Emil, fordi det... Åh, Emil! Hvad laver du, Emil? Nej! Vi skal kalde brandvæsenet. Vi skal kalde brandvæsenet, Emil. Nej! Åh, jeg brænder selv! Nej, Emil. Okay, det er for sent. Emil, bare stop. Det er for sent. Det er for sent. Farvel, båd. Farvel. Emil, havde du en båd, du ville vise mig? Ja, det har jeg rent faktisk. Okay. Ved du hvad, Emil? Farvel. Bare kom med heroppe, Emil. Farvel. Hej. Til det bør, Emil. Så kan du bare brænde ned der med båden der. Nu kan jeg springe Mikkels båd i luften, uden han opdager det. Emil, jeg kan stadig høre dig. Kunne du høre mig? Sagde du lige, at du ville springe min båd i luften, hva'? Nej, det gjorde jeg ikke, Emil. Nu skal du vise din båd, Emil. Ja. Ja, fordi... Øj, vent, jeg kan lave sådan en eller anden drej rundt ting her. Øj, hvor nice. Nå, det var så også det sidste spring, jeg nåede at lave i poolen, fordi nu er min båd helt væk. Nej, Mikkel? Skal vi lige prøve at se, hvor slemt det er? Okay, det er meget slemt. Okay, det er rigtig slemt. Okay, Emil. Det er sødt af dig, at du jeg prøver... Jeg har slukket ilden. Du har ikke slukket ilden. Åh, vent. Det er sødt af dig, at du prøver, Emil, men der, det brænder også mega meget deroppe og derhenne, og deroppe og der og der og... Nedenunder nu også, og du kan ikke nå det, Emil. Bak. Emil, er du i gang med at hugge alle cookies lige nu? Eller hvad? Vent, småkerne, Emil! Småkerne! Ikke her. Det er hernede af. Småkerne! Småkerne! Hernede, Emil. Så alle de småkerne. Jeg kan så mange, du kan have, Mikkel. Sådan der. Jeg kan ikke have flere. Mikkel, ilden kommer herned nu. Okay, tag alle de småkerne, du kan have på dig, Emil. Det har jeg. Super, så op. Så der, det brænder. Nej, ikke hernede. Nej, brænd. Op. Sådan der. Så er du ude, Emil. Så er du ude. Okay. Så må du gerne vise din båd der, okay? Yes, sir. Hvor er den henne? Vi hopper i båden her, og så begynder vi at sejle herudad. Det er lige herover, Mikkel. Er det lige herover? Yes, det er det. Okay, er du klar? Ja, jeg er mega klar. Det her, det bliver meget... Altså, den her båd, den er bedre end din. Okay, der skal meget til, Emil. Eller, nu kan man sige, nu er min båd helt brændt ned jo, men... Så håber lige jeg da på... Præcis. Så håber jeg da på, at den her er god. Fordi så kan jeg jo bare... Man kan allerede se det. Så kan jeg bare bo på den her, hvis det... Hvad er det der? Yes, det er den her, Mikkel. Hvad er det? Nej. Hvad er det der? Velkommen til Askelot-båden. Askelot-båden? Hvad, Emil? Den der gris der, den skal der hjælpes? Nej, Mikkel, hvad laver? Nej. Det der, det er griseguden. Hvad? Har du brug for hjælp, gris? Nej, Mikkel. Du behøver... Nej. Okay. Mikkel, det her, det er Askelot-båden, fordi hende der Askelot, hun hjalp mig med at bygge. Emil, hun hedder Askepot. Hedder hun Askepot? Yep. Ej, så har jeg fået helt forkert. Ej, det er pinligt, Mikkel. Ja, det... Hvordan er Mikkel sætte den herovre? Askelot skal... Ej, Emil. Ej, Sådan der, ikke? Vent lige. Har du skrevet Askelot? Okay, det tegner ikke så godt, det her ved en gris. Hvad laver I her? Sådan der, så har jeg gjort det færdigt. Nej, Emil, der er en gris, der er død. Hov. Hvad er det her? Der smider det bare ud. Mikkel, okay. Er det her ikke sådan, det er så? Okay, det var lidt pinligt, det andet. Skal vi så ikke bare have noget endnu? Laskepot? Emil, jeg sagde Askepot. Du sagde Laskepot. Jeg sagde Askepot. Okay, det er ligegyldigt, Emil. Jeg tror, det er ligegyldigt. Har du ikke brug for hjælp deroppe, ven? Nej, Emil. Jeg har den ikke. Okay. Hvad? Okay, er det her, Emil?
Hvor vil du sove henne og sådan noget? Ja, ser du? Så jeg har nemlig en underetage. Det her, det er bare... Er det... Okay. Nå, du har en... Ah. Men går, yeah. går det her så under vandet? Lige præcis. Men Emil, så kan du jo ikke, så kan du ikke sejle med båden. Åh. Ja. Nå. Ja, det. Lad os hoppe herned og... Tada! Hvor vil du så sove henne? Nå, jeg vil bare sove lige, hvis det lige gør for tak lige her. Okay. Hvad er det derovre? Hvor? Hvad er det? Se, Mille. Så kan de få en masse gulerødder jo. Så bliver de glade. Well, okay. Så det er sådan en grisekoloni, du har herude midt på havet? Yes, sir. Ja, det lyder meget hyggeligt jo. Jamen, er der ikke mere at vise, eller hvad? Jo, faktisk så er det her sten lavet ud af det pureste sten. Emil, prøv lige vent. Ja, det er ganske normalt sten, Emil. Det er ikke bare ganske normalt. Hvad er det så? Det er undervandssten. Emil, din gris bliver ved med at skubbe til mig. Ej, jeg ved ikke, hvad du har lagt mærke til, hvad jeg har i min hånd her. Åh, Emil, jeg ved, jeg kan nogle trylletricks, vil du se? Ja. Okay, må jeg få den der? Ja. Okay, tak. Okay, er du klar til at se trylletræk? Ja, jeg er klar. Okay, jeg kan trylle den der gris væk, okay? Ja. Sim, salabim, salabum, salabas, salabum, gadung, gading, gadung. Det tager lige lidt tid. Gadung, gading. Ej, hvor er det cool. Må jeg prøve? Ja, eller altså, ja, det må du gerne. Åh, Mikkel, jeg synes, det kunne være nice, hvis du forsvandt. Gading, gadung. Nej, sådan skal jeg, sådan, du kan ikke gøre det, Emil. Du kan ikke gøre det med mig, Emil. Du kan ikke gøre det med mig, Emil. Hvad? Vil du have nogen af? Jo tak, men I derude, I kan i hvert fald skrive, hvilken båd I synes, der er sejest. Ja, skriv ned i kommentarfeltet, hvilken båd I synes, der var nicest. Og Mikkel, jeg synes, du skal lægge mærke til det her op. Til den der op? Fordi du lægger slet ikke mærke til det. Hvad lægger jeg ikke mærke til? Se alle de forskellige farver. Fancy. Det har sikkert taget lang tid. Nå, og by the way, den der gris der, den bruger jeg nogle gange som den der tennis, hvis man skyder rundt om en stang. Se. Whee! Ej, Emil, det gør du ikke. Det gør jeg da, det er det, jeg bruger den her pind til. Vent. Okay, skal vi prøve at spille det? Ja. Okay. Du starter. Du kan ikke ramme. Hvor er du dårlig, Emil. Der. Okay, jeg starter mig. Prøv. Der. Så er det dig, Emil. Og så er det mig. Okay, vi gør det ikke mere, Emil. Ja, bare lad den hænge der. I hvert fald, så husk at smide like på den her video, hvis I synes, det var sjov. Eller hvis I synes, den var god, ja. Det vil vi blive rigtig glade for. Og så husk endelig at subscribe til vores kanal. Bliv en del af Trier-familien. Og husk det der med fidget spinner. Ja, husk det der med, at du stadig godt lige kan nå og bestille noget på triergaming.dk, og så få en gratis fidget spinner med, hvor vi har skrevet autograf på. Så hop ind på vores hjemmeside triergaming.dk og tjek det ud. Men du kan subscribe til vores YouTube-kanal lige her. Og så kan du se en mega nice video lige her. Og den synes vi skal se, så klik lige på den. Og ja, hvad skal man så, Emil? Man skal være gode mod hinanden, fordi at der skal være plads til alle. Lige præcis, Emil. Vi ses. Hej.